Pandekærne. Nej, de har købt det i pose i går. Hvad har du sodavand med, Bo? Jeg har en iced tea i Thomas' taske. Nu skal vi lige have haft vores lamumba med. Det har vi godt lige her i solen. Ja. Kommer du ud og stå på ski med os i morgen? Nu har vi kørt sneskutter med dig i 2 dage. Hvad? Vi skal stå på ski i morgen, så kan du komme ud og stå på ski sammen med os. Nej. Nå. Det er ikke så farligt. Er det ikke så farligt? Nej, det er ikke så farligt. Jeg kan ikke i morgen. Nå. Du skal ud og drikke? Ja, nu er det fri. Ja. Skal jeg fandme have fest? Pas på hovedet, Thomas. Der er tordenvejr her. Er det... Ja. Skal jeg åbne en pølsepakke til? Nej, jeg skal have rundt det. Ikke for min skyld. Nej, ikke for min skyld, nej. Nej, jeg tænker på... Jeg har med mere, men... Ja, skål. Jeg skal bare have en pølse med, så er I glad. En pølse til mig. Ja, stå. Er det godt, Lundi? Er det en af dem, der er klar? Er det ikke godt? Kom med. Du tog også en lille stor speciel pølse der. Det er en skummel, det her, Bruno. Men det er lige god. Ja. Har du fået 2? Er det sådan en halvleg? Hvordan, du giver den gas. Jeg har kun fået det her, det er Det nummer 2. holder vel ikke med 2 pølser til, så der er bare det... Det er fint. Jeg kan godt spise. En pølse til en stor mand. Kæmpe. Jeg kan godt spise en pølse op. En pølse til en stor mand. Ja. Ej, jeg har også nogle pølser. Du var lige godt, jo. Ja. Det er stærkt, det der. Nej, det er det her. Så er det her. Det er bare roligt eller blæse, siger jeg. Men det er fordi, her kommer... Det er kraftigt fint vejr her. Det kan ikke blive bedre. Og det godt ud på vejen, synes du, eller på vandet? Der er en flot natur her, hva'?